Det lyder næsten for godt til at være sandt, at man kan gøre rent udelukkende med vand og uden brug af sæbe. Det er ikke desto mindre, hvad Ishøj Kommune er begyndt at gøre, men helt almindeligt vandhanevand er det dog ikke. De bruger nemlig det såkaldte setwater. Det lyder altså lidt smart. Og i stedet for at trylle vand om til vin, kan man ved hjælp af en særlig japansk metode omdanne postevand til et effektivt middel mod skidt og snavs. Og så er det ovenikøbet klimavenligt. Vi har i mange år kigget efter at få noget meget miljøvenligt rengøringsmiddel. Men så fik vi muligheden for at få noget, som ikke rigtig er rengøringsmiddel, men alligevel gør rent. Opskriften er sådan set meget simpel. Det vand, vi bruger til at lave vores produkt, det er helt renset for alt. Og det rene vand blander vi med kaliumkarbonat, og det giver så et produkt, der kan rengøre. Det skaber alkalisk vand, basisk vand, som er godt til at opløse fedt og snavs. Og det efterlader ikke nogen sæbefilm eller sæbe, som almindelig sæbe gør. Vi putter det så selv på nogle dunke, og så bliver det kørt ud på nogle steder, hvor det bliver brugt. På Ishøj Rådhus har de allerede benyttet setwater i knap et halvt år med stor succes. Det kræver dog særligt udstyr at omdanne det vand, som kommer ud fra vandhanen, til et effektivt rengøringsprodukt. Jamen, det kommer ind i en maskine, så putter man det ned, og så kommer der helt renset, rent vand. Og så bliver de to ting blandet, og så har man et produkt. Maskinen her, hvor man kan se, at den er i gang med at ionisere vandet, og ved at blande det med kaliumkarbonaten. Så der er ved at blive produceret. Og den maskine, der står ved siden af her, den renser vandet. Den er faktisk større. Den sørger for, at det vand, der kommer, og vi bruger, at det er rent. Rent vand, altså helt rent vand, er i sig selv faktisk godt at gøre rent med. Det er en anden historie, men det er fordi, at det bliver aggressivt. Det vil gerne binde sig til ting. Og det er rigtigt, det er lidt ligesom sæbe gør. Men det her, det giver lige lidt mere, fordi vi ændrer pH-værdien. Og det alkaliske vand har mange fordele. Der er mange ting ved det her produkt, der er godt, som vinder lidt over, hvad vi tidligere har leget med. Så den ene ting er, at det efterlader ikke kemi i naturen. Produktionen af det kræver ikke utrolig meget energi og er heller ikke giftig. Emballagen på det er noget, som vi genbruger. Det er ikke svært, det kan man ikke altid. Det man skal passe på, man leger med ting, der efterlader rester. Det gør det her ikke, så vi kan genbruge de 5 liters dunke, vi leverer rundt til vores børneinstitutioner. Og vi kan genbruge de dunke, vi bruger rundt omkring, til de selvfølgelig er slidt op, eller ikke er gode nok, eller ikke kan skrue ordentligt. Men det kan man ikke normalt. Der smider man det ud hele tiden. Så det er jo meget mindre plastik. Det, du ser her, det er, hvad der kunne blive smidt ud om måneden. Måske meget i 1 liters flasker, men det ville blive smidt ud om måneden i plastik minimum hos os. Og det er ikke det samme mere. Det bliver ikke transporteret særlig meget. Så hvis jeg har købt 5-10 tons rengøringsmidler om året, så har jeg det skulle transporteres med en lastbil. Altså nu køber vi noget pulverprodukt. Så her er der altså et par tusind liter rengøringsmiddel. Ikke? Så i stedet for at du bestiller 2 ton, så bestiller du den her, 1 kilo. Det er sådan en rimelig god udveksling rent transportmæssigt. Slipper man også for nogle af de lastbiler, der kommer efterhånden. Så der er en masse transport og alt muligt omkring det hele, hvor det her produkt kan noget. Og så kan det jo så også det, at det var sundt at arbejde med for medarbejderne. Og så gør det altså godt rent. Det er lige en pointe, fordi det er jo det første, vi kiggede på. Det er fint at være miljøvenlig. Især mange af de produkter, der var for nogle år siden, var måske ikke særlig gode. Og det her, det virker. Det gør det godt. De er glade for det, medarbejderne. Rengøringsassistenterne på Ishøj Rådhus kan altså nu bruge setwater til alt fra gulvvask til tøjvask. Og maskinen, der omdanner vandet, kan justere pH-værdien alt efter, hvad det skal bruges til. Det er sådan, at vi faktisk kan lave din ekstra kraftige udgave, som har en højere pH-værdi, og dermed er stærkere. Omkring 10 gange så høj pH-værdi, det er lidt svært at forklare, men 10 gange så stærkt. Og det bruger vi til at vaske tøj med, eller vi vasker ikke så meget tøj, men mopper, som bliver ret beskidte af at vaske. Der skal altså noget kraftigt til, for at du får sådan nogle mopper rene. Vi bruger ikke vaskepulver. Det er lidt underligt. Vi har også haft svært ved det. Altså bare start med det, fordi så skulle vi have det justeret rigtigt, og de står og tænker, skal vi så ikke vaske det bare en gang imellem med noget rigtigt vaskepulver? Men det skal man ikke, når det ellers er doseret og lavet rigtigt, så gør det altså rent. Sprayen er bare en måde at bruge det på. Det er, når man bruger det i sin rene form, og man har borer, man skal tørre af. Der kan jo være ting, der er lidt svære at få af, og så er det rart at have det i den der. Det,
der bruger vi det på den måde, til når man skal tage et spejl på et toilet, hvor du ikke afkalker, men du gerne vil have en håndvask, der er ren. Der skal være noget mere power. Selvom Z-Water kan erstatte de fleste klassiske rengøringsprodukter, har det også sine begrænsninger. Det kan ikke alt. Altså, det er basisk og kan fjerne skidt og snavs, men det kan ikke fjerne kalk. Så vi bruger stadig et produkt, der fjerner kalk. Og vi har også noget, der ekstraordinært desinficerer, hvis det skal være endnu mere desinficeret. Visionen for udbredelsen af Z-Water i Ishøj Kommune er klar. Vi satser på, at det bliver hele kommunen, der kommer til at arbejde med det. I første omgang har det alkaliske vand gjort sit indtog på 6 af byens daginstitutioner, hvor det primært bruges til at vaske gulve. Vi ville også rigtig gerne, når vi er helt sikre på, hvordan det virker, og vi har styr på det, have, at børnehaverne måske vaskede, altså med deres tøjvask, skifter deres tøjvaskepulver ud og får det her i stedet for. For det er meget kemi, der bliver sparet. Og ud over de tidskrævende tekniske foranstaltninger, kræver omstillingen til det nye rengøringsvand måske først og fremmest en kulturændring. Man bliver mere begejstret, når man ser noget sæbeskum. Og sådan har vi alle sammen, tror jeg. Det er dejligt, man kan se sæben, man ved, den virker. Så det her, det ligner stort set vand, ikke? Altså, så det har ikke den der lykkefølelse af at sæbe alle steder. Men man kan se, det virker, når man bruger det, ikke? Og man kan se, gulvene har det godt af det, ikke? Der er dog et godt stykke vej til, at herre og fru Danmark kan bruge Z-Water i den daglige husholdning. Der er noget med, hvordan man leverer det ud og sådan noget, hvor det er lidt upraktisk til private endnu. Men hvis man havde et ordentligt vaskeri eller sådan noget, der vil man kunne installere noget, der vil det kunne betale sig. Hvorimod at hjem til dig selv, så vil du forholdsvis hurtigt bruge en flaske og skulle hente en ny flaske. Du kan ikke lige tanke det op, og nu skal du til at betale lidt meget for det. Der kan det slet ikke konkurrere med, hvad hedder det, et rengøringsprodukt. Og som sagt så, det smager altså ikke særlig godt. Altså, vi kan anbefale det. Det er sådan lidt kedelig smag, så måske ikke det bedste at drikke. Men der sker altså ikke noget ved det.